skal lige danse dans. Bedste. Og så er der Hitmontón-dans. Woo! Hej og velkommen til den her video. I dag skal jeg købe for 1000 kroner i Bruuns Galleri. Kom med. Hvor vil du gerne starte hen? Peter BR. Hvorfor Peter BR? Der er nogle forskellige ting. Der er nogle forskellige ting. Og mormor, hun er også med i dag. Hej mormor. Hej. Er du klar? Skal vi ind og se på det? Så vi kan finde noget herinde. Hvad tænker du? Hvad leder du efter? Pokémon. Hvad tænker du af Pokémon? Skal det være ligesom de der klik nogen? Eller skal det være bams? Eller hvad skal det være? Noget andet noget? Ja, vores her. Den der? Den vil du gerne have? Ja. Skal vi kigge mere i BR? Okay, den første ting hun valgte, det var den her. Den fødte BR. Du vil kigge mere? Noget fidgets noget. Fandt du noget der også? Vil du have sådan en også? Det koster 30 kroner. Vil du sådan en også? Ja. Vi fandt lidt her. Ja. Det var Isabella. Den der for mig. Tak skal du have. Du får lige den her af mig først. Hvis du skal se, så skal vi over for lille raskelse. Ej. Se, jeg har lidt forskelligt. Jeg har en ladbog derinde, den er nok lidt for gammel til. Men så har jeg nogle aktivitetshæfter. Der er ikke så meget i, måske. Men jeg har en squishy, en jojo, sæbebobler, et vandspil, en pom, et par solbriller, et kortspil, en nøglering eller en nøgleringsholder. En squishy. Squishy. De er meget populære. Ja. Hvad hedder Isabella? Og den er sådan lidt halvfedtet i det. Den er ikke fedtet på hænderne, når det er bare sådan noget form-release, Okay. der sidder på. Nå, det er fint nok. Nå, vi siger tak for det. Tak lige meget. I første butik, der fandt vi 2 ting. Ja, og det blev 285 kroner. Ja. Hvor skal vi så hen nu? Hvad er der for nogle legetøj? Der er normal. Så kan vi gå ned ad strøget. Ned ad strøget og se, om der er noget der. Vil du det? Ja, så skal vi lige have mormor med, fordi hun er oven på artist, og jeg tror faktisk, hun kommer snart. Så var vi først afsted, og der fandt hun altså 2 ting, og så fik hun selvfølgelig den her lille gave for det bære. Det var virkelig hyggeligt, nu hvor hun har fødselsdag. Nu vil hun gerne finde noget mere legetøj, så jeg tror, nu går vi mod strøget, og så om vi faktisk kan finde noget dernede, noget fedt legetøj. Hvad hun lige er på udkig efter, det ved jeg faktisk ikke. Det kan være, hun ikke engang selv ved det, så det er nok sådan lidt en surprise i dag, hvad hun faktisk får købt. Jeg tænker måske noget mere Pokémon, det kan jo godt være, men det kan godt være, hun falder over noget helt tredje. Eller nogle flere squishies. Eller nogle flere squishies, fordi de er åbenbart de fedeste lige nu. Ja. Og så fandt man lige noget af en Emil. Ja, det kan godt være. Hvad fandt du? Der var noget Pokémon. Og det er pink. Wow, pink Pokémon. Den er fed, Bella. Mew er der. Og Mew er der. Var det måske noget? Skal vi lige høre, om de har den i din størrelse? Ja. Ja. Og så er der bare Brainwash. Og der er også Brainwash. Men det er den der, du er interesseret i, den der deroppe? Ja. Ja, den er også super flot. Ej, det passer perfekt, gør den ikke det? Den er så flot. Wow, vil du gerne beholde den på? Ja, den er så flot. Det kan jeg godt forstå. Hvad siger mormor? Flot. Ja, ikke? Ja. Ja, så skal vi lige huske vores egen bluse, ja. Så kan vi gå over for den bibbede. Skal vi gøre det? Så fandt hun en ting nummer 2. Eller nummer 3 er det faktisk, men i hvert fald fandt hun en t-shirt herinde. Så kom vi ud for butik nummer 2, og det blev 140 næsten. Ja? Hvad tænker du nu? Vil du så hen i en anden butik, eller vil du hen og have en is? Eller en is? Skal vi finde et sted for en is? Okay. En Frelsen. Frelsens is, okay. Det er helt det der her. Frelsen er det bedste. Okay, Bella synes Frelsens det er det bedste. Så det er det, vi gør. Nu går turen over til Frelsen, så får en god is. Det bedste er Frelsen med lige hvis du vil Bog & Idé. Nå ja, og fordi hvad er det, du gerne vil bagefter? Bog & Idé. Du må gerne i Bog & Idé bagefter. Hvad for en is tænker du gerne vil have? En bære. En bære? Altså, skal det være med noget krymmel?
Ja? Ja. Okay. Det var jo... Oreo, tak. Nå, mamma, hvad tror du? Så tror du, finder nogle gode ting her i centret? Ja, helt sikkert. Ja? Ja, der er mange gode ting. Også mormor kan lide. Ja, mamma finder også noget. Hun har fundet is. Prøv at lave den helt flot. Det er på den der oven på. Nej, det var Skal jeg putte den der oven i toppen? Så er det juletræ. Julen var lige til påske. Eller Bellas fødselsdag. Så, Bella. Hvor skal vi hen nu? Borg ID. Vi går i Borg ID nu. Og se om vi kan finde et eller andet herinde. Nå, Bella. Hvad leder du efter herinde? Hvad leder vi efter? Går vi bare og lurer lidt måske? Ja. Skal jeg holde posen, imens du lurer så? Det kan være, at mormor har fundet noget. Skal jeg holde posen? Det vil være helt vildt vanligt. Det slim, der var på en YouTube-video, så nej. Så mamma har fundet noget slim. Prøv at lige se, hvor du kan. Det der. Den ikke. Kæmpe bøtte slim. Det der både noget. Hvad er det? Den Rubik's. Nå, okay, sådan en. Og så et kæmpe bøtte slim. Ja, i rød. Alle sammen er slim derhen af. Der er også de aflange der slim. De der hvide og alt muligt slim der. Ja, der med glimmer i. Ja, der glemmer slim. Og der står dernede, der er diamantslim, står der. Og det der, det er best friend slim. Og det der, det er også best friend slim. Men der glemmer i den der. Ja, her er der 2 ting. Men jeg kigger også på noget Ja, her. selvfølgelig. Selvfølgelig vi... Det er jo noget, vi har kunnet se på YouTube, at det var det bedste friend. Jamen, hun er ret vild med slim lige for tiden. Det der, det er også sådan noget slim noget. Det der gui, det var faktisk noget, det du fik i fødselsdagsgave. Aline, du fik sådan en pakke af det. Ja. Skal du have sådan en med os? Ja, man gider den. Der er der nogen derhen, Bella. Prøv at se derovre. Ja. Her er de der slim der. Nå, men jeg har... Men det er ikke med den der, det er en anden en. Det er fordi, du ved ikke, hvad det er for en, du får. Nå, okay, er det sådan en surprise en? Det er sådan en surprise. Nå, okay. Hvis du lige prøver at kigge på den der og dreje den lidt, så kan du se, at Nå. hver farve har sine figurer, man kan få. Okay, så den her farve, det er de der 3. Og så der er flere, der er 6 i alt. Nå. Ja, okay. Det var den lille, hun var. Det var den her. Det var den, der var der ulen måske kunne være i. Det var der ulen skulle være i, så det er den, du skal have. Ja. Tak for det. I lige måde, tak. Det var godt skidt. Så fandt du da også lidt ting herinde, hva'? Holde Magle. Men der bliver da rigtig shoppet i dag. Ja. Hvor meget var det, vi havde tilbage? 387. 387, og hvor skal vi hen nu så? Med dine 387 kroner. Altså ovenpå er der jo normal, og der er Søstrene Grene, og der er H&M. Vil du ovenpå? Ikke Matas. Ikke Matas, siger Bella. Wow, den kan man se, hvor flot den er blevet. Så kan du lige lave nogle Michael Jackson moves, kan du ikke lige? Jeg kan ikke det der. Kan du ikke det? Nej, jeg kan ikke moonwalk. Jo, du kan moonwalk. Mamma moonwalker. Prøv at se her. Hvis du holder derhen, ikke foran her, så ser det ud som om, han holder om der. Prøv mamma moonwalker. Må jeg se, mamma? Ja, mamma, gå! Hun bliver bare ved med at gå baglæns. Ja, Bella. Woo! Prøv at se hurtigere. Sådan her, Isabella. Det tager vi ikke. Altså, det ligner mere sådan, sådan en lille pingvin. Så moonwalker vi lige til normal, eller hvad? Eller vil du bare rundt og lure? Moonwalk. Så blev du normal. Tom, hvis hun finder noget, det kan være, du skal have en lille lyserød kurv, eller? Ja, det var jo smart lille. Hov! Prøv lige at se, hvad jeg fandt. Dem skal dig og Kia have, dem giver jeg. Dem skal dig og Kia have. Det er sådan nogle, man kan grille. Hvor var det? Det er sådan, man kan grille på grillen derhjemme. Dem skal vi prøve. Men hvad er det? Det er skumfidus, Bella. Nej. Det der, det er marshmallow fluff. Og de har også de der kyllingeben her. Men jeg synes ikke, vi skal prøve dem her. Dem tager med over sommerhuset. Hvad er det her? Må jeg få den i går? Tak.
Der mochi. Ja, de der mochi, det er dem der Bella og Kia, de tastes ved. Nam nam. Nam nam. Men de var ikke så gode, de der, var de? Dem kunne du godt lide. Dem kunne du godt lide. Mr. Beast. Beef jerky. Hvad har du fundet indtil videre? Okay, så jeg har fundet en mochi. Ja. Og Og en Kinder. Ja. Og så den der. Men den har mor købt, den der. Det skal dig og Kia på test. Ikke? Ja. det er mere dig, der fandt den. Det var mere af mig, så du skal selvfølgelig ikke betale for dine penge til det. Så alt det sjove slik her. Der var ikke noget. Så fandt vi lidt her i normal. En lille smule. Nu er vi ved den normale. Hvor har du så tilbage nu? Nu har jeg 300, var det ikke 65 eller sådan noget? 353. Ja, det er du tilbage. Ja. Ja, og nu skal vi, tænker vi lige, tage ned på strøget, måske. Okay, vi går lige ned i bilen med posen, fordi den er så super tung at bære rundt på. Og især hvis vi skal ned på gågaden. Så nu tager vi lige ned i bilen med posen med de ting, hun allerede har købt. Og så går turen videre til gågaden, hvor vi skal ned og finde Pokémoner. Og så kan det godt være, at vi lige finder hendes telefon, for det kan jo godt være, at hun kan fange nogle Pokémoner på gågaden også. Det ved man jo ikke. Vi afleverer posen, og nu tager vi så ned mod strøget. Det er jo sommer om ikke så mange dage. Det er ikke så, det er sommer snart jo. Ja. Ja. Det er dejligt, at man bare går i t-shirt, ikke? Og så havner vi på strøget. Ja. Og hvor man får solbrillerne på. Rigtig rockstjerne. Ja, Ja. og spejle i øjnene. Ja. Så kom vi ind og prøv lige at se allerede alle fede ting, der er. Hvad, Bella? Det er da sagde, en fed butik her. Har I Pokémon-figurer? Okay, ja. Men der er Prøv at se, Bella, der er nogen dernede. Der er faktisk en taske med Pikachu. Skal vi gå ned og lure? Så små nogen også. Og en Pika-taske. Ej, hvor er det så sød, den her. Ej, Bella, en jule-Pikachu-taske. Nå, og kan se, de har Totoro her. Se. Ja, Totoro. Ej, busmisen, se. Nå. Ej, de har så hyggeligt. Jeg elsker det, den her tegnefilm. Det er en af mine yndlingstegnefilm overhovedet. Og her var fede ting herinde. Er det ikke Coco? Ej, jo, jeg elsker også Coco for Disney. Men Coco for Disney, det er min nummer 1 tegnefilm. Den er også så. Love at first sight. Ej, den er fed, den her. Prøv at se, mormor. Ja, og Totoro. Ja, den er fed, ikke? Hvad har du fundet? Hvor er du henne? Ja. Går vi forbi hinanden? Hvad fandt du? Nå, nogle små nogen. Nej, hvor er de Ej, hvor er det søde. cute. Det er sådan Den små. Charizard. Men jeg tror ikke, man skal åbne dem. Jeg tror, de er beregnet til at stå på hylden sådan der. Ja. Ja, synes du, den er sød? Den vil du gerne have. Den er også virkelig cute. Skal vi gå ind og kigge herinde? Nogle gange så har de også sådan en t-shirt og sådan noget. Ej, den er også fed, hvis det var med Pokémon. Var, men det er med Minecraft. Er det ikke? Nej. Jo, det er Minecraft, den der. Det De har altså ret mange også Minecraft-ting. Minecraft Real Life. Minecraft er real life, ja. Ejo, mor. Ejo, mor. Der er en Pokémon. Ej. Hvad finder du? Den er fed. En Pokéball. Pude. Den er fed. Prøv at se, hvad den koster, som du råd til den. Så er der ikke på den. Er der ikke sådan en lille sæd på den? Nej. Hvad koster den anden? Så kan du måske se cirka prisen på den. Den her, den koster... Jeg ved ikke, om man kan se det. Der er ikke engang nogen pris på den her. Den er meget fin. Nå, Bella, hun kom frem til én ting, hun ville have herinde. Okay. Og det var den der med de små nogen. Ja. Det er noget
fine. Så jeg tænker, at den køber vi lige. Der er heller ikke så meget i det. Ja. Og så går vi videre. Kom vi ud. Og Bella, hun fandt én ting i dag derinde. Vi har været i Fætter Fætter Bære. Vi har været i... Bor i det. Ja, hvor er det? Og den der cigar der. Jamen, det er for snart. Ja. Og den der... Og så Frelsen. Ja, og Frelsens. Og så den der... hvor jeg fandt det her i. Ja. Så vi har været en del butikker nu. Og der er skønt musik her på Strøget. Det er så hyggeligt. Ja, så nu vil vi gå ned ad Strøget, så vi faktisk kan finde en butik mere, om der er noget, der ser spændende ud for Bella. Hun lige vil ind og lure. Og vi er på Salling, og vi vil gerne lige på Starbucks og have en kop kaffe. Og Bella, hun vil også gerne have et eller andet at drikke. Måske en smoothie, eller en juice, eller en milkshake, eller et eller andet. Så jeg tror, at vi lige tager en pause derinde. Der trænger vi lige til på alt der shopping. Nu begynder menneskerne også at komme herind, for nu begynder at blive eftermiddag. Så rammer vi Starbucks. Okay, Bella vil gerne have varmt kakao med flødeskum og skumfidus. Det må vi lige se, om vi kan få fat i. De har fået en masse søde kopper her. Prøv at se her. Jeg kan virkelig godt lide den der. Den er virkelig cute. Jeg har hørt, at bierkoppen kommer med lyserød. Ja, mamma, hun har hørt, at bierkoppen kommer med lyserød. Det må vi jo lige se. Lige ud i USA, så kommer den til Danmark efter. Ja. Fik vi lige købt sådan en her. Det er obligatorisk. Bella, hun får altid sådan en, når vi er på Starbucks. Så vil vi lige sidde her og hygge lidt, ikke Bella? Lige få en kop kaffe, og mamma må få sin sandwich derovre, eller hvad er det? Er det en sandwich? Ja, mamma med munden. Og så vil vi prøve at åbne den her. Bella, hun fik åbnet den. Okay, mor. Ja. Jeg kan putte dem i. Ja, og der er sådan en, man kan have dem i, ja. Ej, hvor er den sød, skat. Skal du så have den op på din computer? Og de er mega søde, hva'? Sidder de fast? Nej, jeg fik en. Fik en. En mini Bulbasaur. Og en mini Nå, jeg tror det var rigtigt. Flareon. Og det er der også inde i. Der er inde i. Men det er sådan, de her, de skal ikke åbnes eller noget. Det er sådan små kasser, der er til pynt. Ej, hvor fed. Den er til, man kan. Nej, man kan åbne den. Den falder ud af bunden. Nå, så sådan, at man kan tage af og på, måske. Okay, det var smart. Vi kan tage, men... Nå. Ja. Ja. Så blev vi færdige på Starbucks, og nu går turen op til Flying Tiger. Jeg tænker, vi måske... Nej, deroppe af der. Okay, Ja. der er et nyt sted i Tiger. Jamen, det har egentlig altid været der. Det er sådan helt oppe i bruns. Ja. Så nu går turen op til Tiger, og så Bella, hun kan måske bruge de sidste penge der. Det håber vi lidt, at hun finder nogle gode ting der, ikke Bella? Ja. Så det er status. Klikker det ikke, så vi lige kigge. Vent lige. Hvad fik du? Nej, det er sød. Men dem har du vist bare, har du ikke det? Jo. Mamma, vi går på den anden side. Må jeg se, hvad jeg lige fandt? Nå. Det er den der, det er den der evolved, Lechonk. Er det det? Ja. Nå. Evolved Lechonk. Sådan en har jeg faktisk 2 shiny i. Skitsebog. Sjovbobler. Prøv at se her. Den der. Det var, vi skulle have haft en kurv, faktisk. Se her. Det var en skitsebog. Isabella. Ej, det sidder en burger. En Big Mac, nu skal det også være den der kop. En Big Mac cup. Og en donut. Donut kop. Black cut. Ej, prøv lige at se de der glas. De er så virkelig cute. Jamen, så er der noget inde. Ja, de er virkelig Det fine. glas. Wow. Det. Og se den der med palme. Nå. Hey, her er Pokémon over. Jeg tror, mamma, hun tror, det er Pokémon. Det er sikkert noget eller andet påske. Det er Pokémon. Det er en kylling. Det er bare lidt det der. Ej, det er da ikke nogen Pokémon, mamma. Det er en kylling. Ej. Så er der Men skal du så ikke have en? Jo. Så skal du tage en helt ny en. Der er et æg med også, tror jeg. Det så jeg ikke engang. Du går op for sådan noget med, de koster 10 kroner. Jeg synes, de er flotte. Jeg vil den få med bøgerne den op. Det er en kuglepen.
Nagkabagin dito. Og så prøver jeg lige min telefon med. Jan! Ja. Kan du slå den der ud? Vil du også sådan en med? Ja. Ja. Så nu vil vi betale og så se, hvor meget Bella hun er tilbage. Det blev 52 dage inden. Der skete til og sådan ting. Nu skal vi lige se. Ja, det tror jeg også, du har. Lad os lige se. Center. Ja, den er fed. Jeg har 150. Ja, Bella har stadig 150 tilbage. Den der jakke, den blev mormor helt vild med. Hvad hun skal have den i julegave. Ej, det er jo mere til en ung pige, ikke? Ja, du kan sagtens rocke den, mormor. Så, nu. Hvad vil du så nu? Du har jo stadig 150 kroner tilbage, så du købte så mange ting. Bøj det igen. Okay, så går vi bøj det. Var der noget, som du tænkte, du gerne ville ind? Blyanter. Blyanter til en skitsebog. Ja. Ja. Er det Michael Jackson-dansen? Nej. Nej, okay. Det er den der træddanse med Pokémon. Nå, Pokémon. Nå. Den der Hitmontop, der gør det Hitmontop. der. Nå, det er rigtigt, ja. Jeg kan lige vise dig ham. Og jeg kan lige vise ham. Ja. Ham her. Det kan jeg godt se. Det er rigtigt. Han danser sådan der. Det er sådan en Hitmontop-dans. Ja. Det er en dansfilm her. Ja, det gør han også, ja. Det er cute. Mamma går hele vejen derhen. Ja, mormor, vi kan ikke se mormor. Hun er hele vejen derovre. Jeg venter. Pas nu på bilerne, Bella. Mamma, hun har det med at gå foran. Altså, hun er sådan en person. Når hun går, så går hun bare, og så kan vi andre gå sådan 10 meter bag hende. Og det aner hun faktisk ikke. Hun er bare sådan, jamen jeg er i gang med at gå her. Mamma, hvorfor gør du så hurtigt? Du løber, mamma. Vi kan ikke følge med, vi har mindre ben her. Ja, mamma, hun kan lige se de her fødder, der er ild i dem. Skal lige danse dans. Bedste. Og så er der Hitmontop-dans. Woo! Altså, mormor! Hun er væk, mormor. Altså, mormor! Hvordan går hun? Altså, jeg går lige ind og siger... Altså, hende mormor, hun venter aldrig. Altså, vi kan ikke finde med på grund af, du er så hurtig. Mormor, har du gået til sådan noget springgymnastik engang eller sådan noget, for du er godt nok foran? Jeg tror, vi skal have en hundesnor på mormor. Ja, så hvis hun går ind for langt væk, så kan vi bare trække hende tilbage. Ja, det var faktisk en god idé. Det giver vi hende i julegave. Gør vi ikke? Nej, vi skal... Mormor, du får hundesnor i julegave, så vi ved, hvor du er henne. Det er godt, du har hende nu. Du har fundet hende. Nej, Pokémon fanget. En mamma-tyv. Okay, så skal du bare lige finde ud af, fordi du har jo 150 kroner tilbage. Ja, der er en sort med den. Vil du have den? Den koster 80 koster den. Så har du jo 70 kroner tilbage. Er der noget, du vil finde herinde for 70 kroner? Prøv at se, du kan få sådan nogle farver. Det er blanke farver, det er sådan nogle, der skinner. Se her. Der er også det der, det kan man også bruge til at lave slim på. Det er sådan en stor en, der laver med slim af. Med farve. Jamen den der, den er jo hvid, og så er der en clear glue. Den er gennemsigtig. Ja, vil du have den gennemsigtige? Ja. Ja, jeg ved ikke lige, hvordan man laver slim med det, men det finder vi ud af. Ikke? Skal vi gøre det? Så skal vi ikke handle mere. Nej, så har vi købt for alle sammen. Så blev vi færdige. I BogID og Bella. Så er du færdig, og du har fået købt for 1000 kroner i dag. Ja. Og mamma, jeg ved ikke lige, hvor hun er kendt. Så er vi i BogID. Hun er derovre, hun er på vej hjem af nu.
vil vi tage hjem af efter en dejlig dag, og Bella hun fik købt så mange fine ting i Bruuns Galleri. Tak fordi I så med, og husk at like og subscribe. Hej hej!